Er den god, den der? Nå. Det er da bare fordi, den smelter der en lille smule af. Ej. Det var godt. Den er heller ikke nem at spise, den der mor laver. Man godt lige med at smøre helt ud til kanteren, så man kan holde ved den, ikke? Ja, vi nåede bag på yoghurten. Det er godt. Bag på yoghurt. Ikke ramme Rasmus. Det var godt. Selvom han har jo nok fri, jo, men der var ikke nogen. Altså. Ja, det er altså fedt. Ja. Det er Så optager den. Rasmus, hvad laver du? Prøv at kigge hen til den her. Ja. Stop igen. Så skal vi armbøjninger. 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 Og støj. Han gider ikke. Så, er I klar? Kom så. Godt. Ej, det er hårdt. Ja. Ja. Jeg bliver bare fedt.